Hej alle sammen, det er søndag den 6. marts, og det er tid til tredje afsnit i den her 6. sæson af Have Magin. Og det bliver et afsnit, der kommer til at blive optaget over flere dage, men hvorfor det gør det, det tager vi lige efter introen. Det bliver optaget over flere dage. Det er fordi i dag, søndag, der skal min far og jeg ud at handle, og der har jeg jo taget muldvarpen med, fordi vi skal ud og have de her ting, jeg snakkede om sidste gang. Hvad var det, jeg mener, selvom det var en kust, som så raceren ikke kan drille mig mere. Så skal han nok finde noget andet at drille mig med. Og så skal vi have, se om vi kan finde et eller andet hegnsværk, der kan bruges deroppe. Nogle pløkker til at trykke hegnet ned med. Og så skal vi se på, hvad der er, om man kan få en slags vinkelslipper. Inden vi kommer så langt, det kan være, at det er noget at tøve inden, men der var lidt is på bilen, det tænker jeg lige, vi kan fjerne i som en del af videoen. Det kan være, der kommer en timelapse på vej til Horsens. Og så er der lige en ting, jeg lige gerne vil vise jer, men der tror jeg lige, vi rykker over til bordet. Det er meget havet bord, der trænger til at blive, til at blive vasket, og fejret, og lappet, og sådan noget. Men ja, der er noget, der banker. Jeg har lige været ude at gå med Bastian, og der fandt jeg to dåser. Den ene var der pant på, den anden var der ikke. Men ja, det jeg gerne ville sige med det er sådan set egentlig, at underordnet, om der er pant på eller ej. Lad nu være med at smide de her dåser ud i naturen, fordi en ting er, at man smider dem i vejkanten, og man tænker, der sker der ikke noget. Men ude i vejkanten, der kommer de her kommunale græsslåmaskiner. Og de flænser alt. Og sådan en her, den bliver simpelthen bare sprættet op. Nu kan jeg nok ikke lige sprætte den op her. Jeg tror, den bare flad, så jeg kunne have den i lommen. Men det betyder simpelthen, at når den her bliver sprættet op, så er der nogle sindssygt skarpe kanter. Og det er der hunde, der kan træde på. Der er katte, der kan træde på det. Der er rådyr og dårdyr, der kan komme og spise græs. Og så få flænset munden i det her. Så lad nu være. Tag dem nu med og smid dem i skraldespanden. Og lad os så komme ned og få fjernet is fra bilen. Så bliver det ordnet, og lad os så køre til Horsens. Så vi kommer tilbage fra Horsens, og planen er umiddelbart lykkedes, så lad os lige kigge på de ting, vi har fået fat i. Her er der pløkker, der gerne skulle bruges til at bank hegnet ned, sådan så det bliver nede ved jorden. Så fandt jeg på noget andet, men noget man til alligevel var der afsted. Sådan nogle her, fordi så har man den her spids her. Hvor man kan få hegnet op og hænge på, så kan man måske få rettet det op. Vinkelsliberen. Det blev en for Harald Skrald i dag. Så må vi se, hvordan den går. Det ved jeg ikke lige, hvordan og hvorledes lige. Og hvornår vi skal bruge den, eller hvad vi skal bruge den til. Men nu har jeg en igen, og det er altid godt at have. Og den var heller ikke så dyr. Så
har vi nogle skafter der. Og nede for enden, der har vi simpelthen en kost. Og en skovl, fordi der var sådan, at de var på bud. Så det kostede 128 kroner for alt det der. Så har vi nogle pæle, som jeg håber kan bruges til det, I også kunne se lidt af der, fordi her har vi simpelthen hovedrollen. Et pileflethegn, som jo gerne skal op og stå deroppe i hjørnet og skærme af. Så det er sådan set egentlig det, at det er blevet til der. Men det er søndag, og der kan rende folk ud i haverne og sådan noget, så det bliver ikke i dag, jeg kommer til at lave noget af det her. Men jeg regner så stærkt med, at det bliver på tirsdag, at jeg fortsætter det her afsnit. Og selvom jeg havde snakket om, at man skulle gøre rent ind i værkstedet, det har jeg ikke først på at se lige nu. Det har det simpelthen med det hegn, og hegnet generelt op. Så det er simpelthen det, vi kommer til at arbejde med på tirsdag, som så er lige om lidt hos jer. Eller, ja. Lige meget hvordan der vil ledes, om det så bliver på tirsdag, eller så er det lige om lidt hos jer. Men for mig går det altså lige nogle dage, jeg skal i gang med det her. Så er det simpelthen blevet tirsdag, og vi skal i gang med at kigge på det her. Pladen der skal væk på et tidspunkt, men om det lige bliver nu, det ved jeg ikke. Hegnet er jo ved at være havet, men vi er simpelthen bare nødt til at gøre noget for at... ja, det kan godt være, det kommer til at se sådan der ud med, at der bare bliver lappet over det hele. Men sådan er det, fordi det hegn, det vil jeg ikke rigtig have, skal nogen steder. Det kan være, at vi skal hænge den der op egentlig. Ja. Men i hvert fald, programmet det er, at herinde bagved, der er en plade, eller der er et bræt. Det skal jeg have sat over på den der igen, fordi så er hundene ligesom afskærmet den vej. Og når jeg så ligesom har fået sikret den del, så kan jeg begynde at fjerne nogle af de her ting. Og om vi så skal have sat, hvad hedder det, den her afskærmning op i dag, eller om det bliver andet på et andet tidspunkt, det skal jeg så lige have fundet ud af. Det kommer lige an på, hvor lang tid de forskellige ting kommer til at tage. Men jeg tænker i hvert fald, jeg starter med at få flyttet den der, og så det bræt, der hænger deroppe, som jeg sikkert kan vise, det igen det. Det tænker jeg, at det banker jeg også lige på. Og så må vi se, hvor lang tid det tager, og hvordan det lige går. Skal vi lige tage en status-support, og jeg ved ikke, hvor meget mere end det her, jeg kommer til at nå. Men... fordi det tog lidt ekstra tid, jeg var nødt til at tage, det kan vi sgu se, jeg var nødt til at tage noget hønsenet, det der jeg købte, eller det der stålhegn, jeg købte sidste år, lige at smække et stykke af det på. Men nu er jeg i hvert fald gjort klar til, at jeg kan komme til at, smide den her, eller banke den her, det her hegn op. Det tænker jeg så, vi gør i næste afsnit. Det er lidt som om, jeg skal lige have gjort plads til, at vi kan komme til. Og det tænker jeg umiddelbart godt, jeg kan gøre nu. Og så kan det være, at jeg lige fortsætter med at... Jeg har været i gang med at sætte et par af de nye stolper. Og lidt pløkker. Pløkkerne, de er så ikke så knaldhamrende gode til det her. Men ja, det kan være, at jeg fortsætter lidt med at sætte det ned, for vi skal have rullet ud i det der. Og så er der ved at begynde at komme nye, hvad hedder det, buske op. Der står nogle ret så trælse steder. Dem tror jeg måske, jeg bare lige jeg fjerner. Så det er sådan lige det. Men jeg tænker i hvert fald... nu har vi haft en timelapse i dag, men jeg tænker på, om ikke lige vi skal have en timelapse mere, hvor jeg fjerner det der. Det kunne faktisk egentlig godt ske. Og så tænker jeg faktisk, at det er ved at være det afsnit, så skal vi i gang med hegnet næste gang. Eller det er det der store flethegn næste gang.
sådan der, så har jeg, der er stadig noget over hjørnet, men jeg kan mærke på mig selv, at det er ikke ret meget mere havearbejde, så jeg laver bare lige det nødvendige. Det er at lige sætte, måske ikke dem alle fem, men eller alle tre der tilbage, men lige sætte nogle pløkker i hvert fald. Sådan ligesom for at afskærme. Jeg tænker, herhen til. Fordi det er det, jeg har rørt ved. Jeg har fjernet alle tingene og sådan noget, og pindene, fordi så kunne jeg komme til at rykke i hegnet. Og så jeg kan få det til at passe derovre, men det ville det bare ikke rigtigt. Og så næste gang, så skal vi så i gang med at have gjort klar til at kunne sætte det der pileflet hegn op. Så det skal nok blive godt. Men jeg sætter lige det der i, og så viser jeg lige, hvordan det hele kommer til at se ud. Så har jeg fået sat nogle pløkker i her, og jeg har fået sat en ekstra pind i der. Og så har jeg faktisk fået hentet pileflethegnet. Jeg tænkte, der kan det vist godt lige bare lige stå, indtil vi får... indtil jeg får sat det ordentligt op. Fordi meningen er jo, at der så skal sætte stolper op heromme, hvor jeg så kan skrue det fast på. Men der skal lige gøres nogle ting, fordi at, ja, lige nu står det ret skævt og sådan noget, så jeg vil gerne lige have lavet det ordentligt deromme bagved, sådan, så jeg kan få sat det op. Og det giver da trods alt en lille afskærmning. Det gør i hvert fald, at jeg eksempelvis sagtens vil kunne sætte kameraet her, og så vil der være afskærmet. Så det er jo sådan, som det er. Men det var alt for den her uges afsnit. Tak fordi I så med. På lørdag, der kommer der jo kartoffelavleren. Og så på søndag, der kommer der et afsnit inden for Elm Creek. Og ja, så i næste uge, så skal vi have sat hegnet op, og så ligesom fortsætte med at få ruttet lidt herop. Og alle de der brædder, jeg lige har taget, de skal sådan set nok knækkes og sådan lægges op på traileren. Det kan være, at vi gør det næste uge. Og så skal jeg have kigget på fræseren, fordi jeg har fået et godt tip, der måske kan afsløre, om den virker eller ej. Det er det, vi skal have næste uge, men indtil da, som jeg havde det som tid, gerne fantastisk. Hej hej.